dig, Nej, Lasse. jeg er lidt tabt. Det gider jeg ikke prøve, mand. Der er en healing herinde til dig, Lasse. Der er en fucking boss, okay? Lasse, der er healing herinde til dig. Hvad er der? Ja, jeg er også stuck her. Hvad for boss er det? Det er en stormfiend. Nej! Ja, der er allerede tabt. Der er ja, kæret hårdt, jeg får mig. Be gone, fart. Marco, kan du bare redde os? Be gone, fart. Var du dræbt stormfint i byen? Jeg ved ikke, om jeg bare skal... Okay, jeg må lige clear lidt der. Oh, goddag. Velkommen. Velkommen, de her. Velkommen. Marco, bruger du til ult? Vi er så kort ud, gutter. Bare ult væk. Wee! Oui. Goodbye! Stormfint, stab stormfint. Sneaky snake! No, stab them stormfint. Don't be weakness. I am the weakness. Goodbye. You have to kill that thing for no, me. No, I'm moving. Goodbye, guys. Good luck. Oh fuck, der er flere boys her. Vi ligger alle sammen sammen. Vi falder sådan og tager picnic. Det var det, der skete. Oh wow, vi der. Oh fuck, man må ikke komme forbi dernede. Oh shit. Oh nej. Oh nej. Mistakes were made. Mistakes were made. Jeg sagde, så du skulle snakke. Nej. Hello guys, how are you doing? Oh fuck. Stab den i ryggen. Stab den i ryggen og slå gang. Goodbye guys. Og så se, du er allerede halvvejs i sit ult igen. Bare lyd med det. Cheese den, Marco. Bare cheese. I do the one and only cheese there is. Stab. Jeg skal nok råbe, Marco, når du er ult. Okay. Marco, du er ult! Ult! We're going in! Stab him! Hide, Marco, hide! Oh, run! Oh, wow, hvor er han blevet stuck der? Marco, jeg siger bare cheese, hver gang du skal dræbe. Hør det smule. Cheese, cheese, cheese! The cheese that commences. Se, Marco, det er sådan her, man spiller optimalt. Det her, det er sådan, man spiller legend, ikke? Tre stabs, lige så igen. Ja. Ved I hvad, jeg gør bare sådan. Ja, du vil bare patrolle med mig nu, der gør. Hvad? Der er patrol. Der er patrol, sure, jeg tager også lige den, guys. Skal vi tage den? Okay, kør. Nej, lad så fuck. Åh, oh, nej. Åh, nej. Så, så er der sick parkour, let's go. Tag en din mates. Wow. Okay, langsomt, guys. What? Hvordan? Jeg nødder ikke at hoppe, så falder jeg ud. Det var ikke nej. Go. No. What the fuck? I believe, Lasse. I believe. Yeah. Hvad skal vi høre, Jack? Au. Okay, der var... Jeg var fanget med en Run Health Orange Warrior. Oh, men du døde fucking instantly. Nej, jeg døde ikke instantly, man. Jeg blev droppet. Det er... Chaos Warrior. Oh, wow, hvad var det? Hvad var det? Hvad var det? Cheese. Nå. Nå. Ved du hvad? Gør bare lige sådan der. Ja, det er alt sammen fordi Lasse gør den der tog ved starten. Alt fordi Lasse glemte tog. Exactly. Myg på min ben. Hvad sker der? What the fuck? Marco er et levende. Vent, bare det boy. Hello? Det er det kaos, Goss. Det er den her dræft. Got you, boy. Got you. Nå. Nå, jamen, jeg healer lige her. Don't mind me. Tag lige den der. Ikke to. Stolen! Oh! Goodbye, guys. Godt, der ikke er en boss. Lel. Det er sgu dejligt sagt, Marco. Ja. Der er en subreddit, der hedder Thanos. Fuck, der er mange ting! Åh oh, nej, kom til! Åh oh, nej! Åh! Oh. Balance the universe, eller på Reddit, så skal halvdelen af alle... Er der ikke bomber? Jeg har brug for bomber. Og der er så 700.000, der subscribes end at subreddit. Ja, men ja! Og like, dem der er mods på Reddit, den kan ikke gøre det, så de har forfattet på Reddit admins, der skal gøre bad. Hvorfor de skal bandes? For at der er balance the universe. Fordi Thanos, når han klipser sine stjerner, han kan have sin univers, og så er Reddit, ja. Men det er gået mega mørkt, fordi det blev sagt sådan for 2 uger siden, hvis du skik, og der var kun sådan lige under 100.000 subscribers på den der subreddit, ikke? Uh-huh. Det blev så 2 uger, eller 700.000.
Det er helt sindssygt. Så er de jo bare idioter. GG. Jeg venter også bare på at blive bandet. Er du inde på den også? Ja, sgu da. Syg ud, Lasse. Hvad mere? Marco, der kommer 3 carousel race, jeg kan gøre. Gør du det? Altså, nu har jeg allerede dræbt sådan 30 af dem, altså. Jeg er klar på flere. Nej, du har dræbt Rush Helms. Det er ikke det samme. Men hvor I døde? I døde før Barden? Fuck I? Vi er i... Lasse Ult. Lasse, du kommer op først, og så kan du bare gøre, hvad du vil. Andet dø. Hvis du kunne vinde skæmmet, ville jeg være glad. De løber altså ud efter Barden, what the fuck? Jeg brænder bare lort af. Far over det hele. Jeg har ikke flyttet mig til der. Fuck mig op, Lasse. Fuck mig op. Nå, men bare den spurgte bare her. What the fuck? Welcome. I believe in God. And God has a plan for me. Hvem var det lige, der røg ned? I am the sacred son of Sigma. You cannot defeat me. Sabelt, kom så herover, lad os komme ud af det her ord. Oh shit, det brændt! I am the secret son of Sigma, you will fight him! Nooo! Med Samuel! Ej, det gider fandme ikke være det her. Det giver fandme ikke. Jeg skrider. Snakker du om, skal vi ikke lære de andre op? Skal vi vente på de andre til respawner? Nej, fuck det, det er fucking det. Hvor der var en kaos, hvor jeg kom til bare. Jeg gider ikke, lad os køre dig. Jeg blød, der kom konstant en ny special for en ny vinkel hele tiden. Det er for meget arbejde. Jeg skulle løbe rundt i en cirkel igen og igen og igen. Bare håbe på, at vi ikke kunne lære dig, eller? Godnat, det var godt. Det var godt game. I like it. Det er præcis, vi kunne have Emperor's karakteret. Hvad gik galt? Fuck! Hvad gik galt? Exactly. What? Jeg fik ikke den, jeg fik Merchant's chest. Jeg fik Soldier's chest, der var en til. Jeg fik Soldier, næsten oh gem. Oh my god, jeg fik Merchant's, det gav mig bare fucking ingenting. Ved du hvad, Lasse, du fortjener ikke mere. Shut the fuck up, havde jeg flest kills? Ja. Og vi har mest damage nu. Ja, se mit damage til bosses. Se mit damage til damage, den er lortetavtoren, tror jeg 1900. Det skal bare ikke lige, jeg kan se. Men vi har klart challenge.